Plikkende Høj, som ligger på Vestmøn, er en af landets mest berømte og mest besøgte fortidsminder. Den 5.000 år gamle høj er en såkaldt dobbeltjættestue. Det nordlige kammer har været lukket i adskillige år, men Skov- og Naturstyrelsen er gået i gang med det store arbejde at restaurere den. I 1987, der restaurerede vi det kammer her. Der lavede vi et stort udgravningssnit fra bagsiden og kom ind bagved de sten her. Og ind bagved de murværker, vi ser, blandt andet den derovre. Derfor er vi helt sikre på, at det er en original mur, som har stået i 5.300 år. Det her har vi måttet sætte op af rustfrit stål for at understøtte dækstenene. Vi var ikke helt sikre på, om det var stabilt nok. Det er fordi, der sad nogle gamle jernstativer her, som var fuldstændig rustet i stykke. Og så har vi lavet det på den her måde. Både for at sikre det også, for at folk nu kan se, at vi har gjort noget for at sikre det, så de trygt kan gå herind. Man har oprindeligt bygget det som et stort gravkammer, der har en form ligesom en fod. Og så har man delt det på midten med de to sten her. Og med hver sin lange indgang. Vi ved ikke hvorfor, at der skulle være to gravkammer. Det kunne være to slægter, to familier, som boede ude i landsbyen, uden nærheden. Men vi ved det faktisk ikke. Det ved vi ikke, fordi der er blevet begravet lige mange mænd, kvinder og børn i hver af kammerne. Vi så kom ind i det andet kammer, det som der er usikkert og har været lukket i nogle år for højden. Det vi har gjort her, det er, efter vi har taget toppen af højden, så den jord og de sten, der ligger ovenpå de kæmpe store dæksten, som sidder i loftet, der har vi understøttet dem med den konstruktion af bjælker. Og så er det så meningen, at vi skal have hævet de her sten på et tidspunkt på en eller anden måde. Og så skal vi have bygget væggen op, den væg, som er usikker, som er begyndt at skride sammen. Den er altså begyndt at skride sammen, og den er usikker på grund af at den nedgravning, man foretog i 1798, da man gravede kammeren. Der var lukket man og restaureret efter den tids bedste principper. Men det er altså ikke rigtig højt. Men det er det, derfor vi er her, at vi skal at det er restaureret på ordentlig måde. Og sådan så det forhåbentlig kommer til at ligne det har været engang i stenalderen, da man byggede det. Vi har sat hele sommeren af til det, og efter planerne, så skulle vi være færdige sådan inden udgangen af september måned. Så det er et stort stykke arbejde.